Det her, det er jo Jacobsen, den gamle brygger Jacobsens hus, som der blev bygget til at have forskere herinde og udvikle ting. Og det gør vi stadig i det her hus, og vi er meget stolte af det, og I kan se, hvor smukt det er. En af de ting, vi har tænkt os at gøre, det er jo selvfølgelig, som en del af partnerskabet med Carlsberg, at prøve at lave et produkt, som jo i sidste ende skal blive et, hvad kan man sige, rigtigt FC Københavnerbryg. Og det er der ingen bedre i verden til end Carlsberg, så det gør rigtig god mening. Det er ikke en hemmelighed, at det er ikke noget, vi gør hver dag. Det her, det er faktisk meget nyt i forhold til den her produktion, vi skal i gang med her i Valby. Selvom der har været brugt øl i rigtig mange år, så jeg er vildt spændt. Jeg glæder mig rigtig meget til at smage det, når vi når dertil på et tidspunkt i processen. Men at få jeres input til nogle forskellige ting også. Men, super fedt, at I ville komme, og så er jeg sikker på, at Birgitte vil fortælle lidt mere. Og der har vi været ude at plukke en ganske bestemt gær til jer, som vi skal ned og hente op og vække nede i en 80-80 grader fryser nede i kælderen. Og den er sådan døbt lidt sammen, så vi holder den i Carlsberg-familien. Den er døbt Otelia. Og det kan jeg også se, det kommer til at stå på etiketten. Vi har plukket en af de der gær, sådan familiestammer herfra. Til brygget. Jeg skal have den her kasse, lige nøjagtigt den her kasse ud, der står den stamme i. Og hvis I kommer hen, I må godt komme hen og kigge. De er nummereret de står i sådan nogle små bokse her. Og jeg ved lige, hvad for en det er. Og så skal jeg have fat i den her. Det er lige nøjagtigt den her gær, at vi kommer til at bruge. Og den ligger på minus 80 grader frost hernede. Og den bliver så vækket af en af mine medarbejdere i morgen, og hun tager den op og vækker den. Og det er vores første egen unikke Carlsberg-humle, som vi synes kunne være sjovt også at bruge til jeres øl. Og den er brugt til den her øl. Men vi synes, I skulle prøve at smage den øl, og så håber vi kan, når I smager den, blive enige om, at I kan lide humlen, og så kan vi så blive enige om, at I synes, der er for meget eller for lidt i, og så kan vi jo, når vi når dertil, hvor Birgitte skal brygge øl, så kan hun jo regulere lidt op og ned på humlen. Så kan humlen. I justere lidt på det. Ja. Det er en mega sjov historie, man har skabt med den her øl. Det er ikke bare endnu et produkt, man prøver at sælge. Man prøver at holde det unikt og gøre det til en FCK-ting. Det synes jeg er fedt. Jamen, jeg kan jo egentlig godt lide det, at Carlsberg er gået ind i det med den her med, at jamen, vi skal lave noget unikt til FC København. Det med blandt andet, altså, hvilken humle de har brugt og gæren. At der ligesom er tænkt over tingene, at det ikke bare er den gær, de bruger til en almindelig Carlsberg, men at man ligesom har tænkt, jamen, når det nu også er noget, vi laver til FC København, så skal vi også sørge for, at det er unikt i sit udtryk. Den smager sindssygt godt. Vær med til at påvirke os sådan, om der skulle mere frugt i, eller hvordan farven var. Og så sådan en lille detalje, som at der er mere kulsyre, end der plejer en normal Carlsberg. Det er også mega sjovt at få at vide, så når den popper, så er der ligesom sådan lidt mere festligt. Og hvad tænker du omkring etiketten, som jo det officielle jubilæumslogo her? Etiketten er sindssygt flot, synes jeg. Den er meget enkel og detaljeret alligevel. Man kan gå helt ind og kigge på den, men alligevel udefra kan man sagtens se, at det er en jubilæumsetikette og lille FCK-logo, og jeg synes, den er sindssygt flot. Det er et godt stykke arbejde, som altid. Jeg synes, det er dejligt kreativt, og dejligt med at få flettet 92 ind i 22. Det synes jeg er super fedt.